Nørdlisterne. Hej og velkommen til endnu et afsnit af Filmkultisterne. I dag der skal vi snakke om lavbudget fantasy, vilde perukker og finske deprimerede hobbitter. Der er nemlig tale om den finske indspilning af Ringenes Herre fra 1993, Hobbitit. I den her lidt mærkelige produktion, der er sendt i tv, der prøver de gennem 9 afsnit at fortælle hele sagaen fra Bilbos møde med Gollum til optøjerne i Herret i slutningen af Return of the King. Men før vi springer ind i den her lidt spøjse historie, så vil vi gerne lige introducere afsnittets gæst, forfatter og oversætter Jakob Levinsen, som beslutter sig til mig og Esben på den her affære. Velkommen til dig, Jakob. Tak. Jakob her, han har jo erfaring med blandt andet at oversætte Tolkien, og han har jo skrevet flere bøger, eller han har jo skrevet en bog om Ringens Herre, han har oversat Hobbiten, og han har oversat flere andre af Tolkiens værker. Ja. Og så spørger jeg jo Jakob, hvad er dit umiddelbare indtryk af den her højst usædvanlige filmatisering? Eller det er jo ikke en filmatisering, det er jo en tv-serie, men ja, fortolkning. Sige, helt overordnet, var den på en måde, har den på en måde næsten været forud for sin tid, fordi umiddelbart kunne man mene, at netop sådan noget, et værk, der som Ringenes Herre, er så stort, er så komplekst, nærmest vil egne sig bedre til til en moderne tv-serie. Ikke? Mm-hmm. Altså i et eller andet antal afsnit. Yeah. Og altså, da denne her serie bliver lavet i 93, der har der jo været forskellige tilløb andre steder i verden til at lave spillefilm i større eller mindre målstok over Ringenes Herre, og altså nogle af verdens største instruktører fra Stanley Kubrick og ned efter, de har ligesom kastet et blik på projektet, ikke, og så har konstateret, at det ikke kunne lade sig gøre. Altså, ja, det går ligesom helt tilbage til der i midten af 60'erne, cirka, hvor Ringenes Herre jo går fra at være, lad os kalde det, en kultroman i England til at blive et kulturfænomen i USA og også i hele den øvrige verden. Og så er der selvfølgelig også forskellige folk, der lugter penge. Og det er faktisk Tolkien selv, der inden han dør i 73, der når han at sælge filmrettighederne. Og de ligger så ligesom og roder rundt i et selskab i Hollywood lige siden. Og der bliver også, det kan vi tale om senere, det bliver gjort tilløb til at lave Ringenes Herre som tegnefilm, spillefilmslængde sidst i 1970'erne. Men man kan sige, at og det stopper sådan cirka halvvejs, men altså den finske Hobbitit, altså det betyder Hobbiterne simpelthen, ikke, men det er Ringenes Herre, altså det er ikke Hobbiten, det er Ringenes Herre. Det er jo sådan, det indtil da første, i hvert fald i princippet, samlede forløb på at lave det hele. Og tanken med at gøre det som en tv-serie er altså ikke dumt tænkt. Problemet, og det kommer man lynhurtigt til, det er jo, at man er oppe i en fortælling i så gigantisk målestok, at den jo altså også kræver et budget og noget sådan production value, ja, derefter, ikke? Altså det er lidt, og det er jo både, man kan sige, manuskript og kostymer og i det hele taget effektmageri. Altså vi taler om på et tidspunkt, hvor der jo altså knap nok, groft sagt, knap nok findes computer, ikke? Ja. Og det er, for nu at være meget høfligt, eller det modsatte, så kan man sige, at det kan sandelig også godt ses. Ikke? Og altså ind imellem, og nu, altså det er jo ikke fordi, vi skal sidde og bitche over den her arme tv-serie i timevis, men altså ind imellem så jeg nu, har jeg jo nærmest set den med en fornemmelse af, at hvis Monty Python havde ville lave en parodi på en finsk filmatisering af Ringenes Herre, kunne det have set cirka sådan ud. Ikke? Ja. Ja. De har jo også sådan en, de har jo faktisk sådan en sketch netop der om sådan en eller anden viking på finsk, den er. Ja. Ja. Altså, jeg tænkte flere gange, at det lignede Ringenes Herre i samme produktionsværdi som det julekalender. Og jeg kunne ikke lade være med at se det fra mig, og så forestillede jeg mig også lidt, at det var ligesom, at de havde opført et teater, og så bare stillet et kamera foran. Ja, altså meget af det er faktisk filmet på teater med en eller anden tidlig form for sådan noget, ikke bluescreen, men sådan noget projektion bagved. Ja. Ikke? Okay.
Men jeg synes, sige, fordi på en eller anden måde, den afslører måske meget godt, altså hvad der er problemet ved i det hele taget at visualisere Tolkien for mig at se. Og det er jo, at blandt andet, at der er jo en enorm bevidsthed i bøgerne om, hvordan man kan sige, forskellige personer, de her forskellige racer og folkeslag og mennesker og dyr og ting og sager, hvordan de ser ud, hvordan de taler. Hvis man virkelig nærlæser bøgerne på engelsk, altså nærmest hver person eller skabning har sin egen sprogtone. Ikke? Og så derfor kan man sige, altså der er det også, skal de jo helst også se forskellige ud. Og et af hovedproblemerne i den finske tv-serie, helt umiddelbart, det er jo for mig, at alle personerne ser ret ens ud. Ikke? Ja. Det, ja, det bliver selvfølgelig heller ikke, det bliver heller ikke bedre, at Aragorn og Gollum spilles den samme skuespiller. Nej. men altså, og man kan sige, og nu, altså igen, det er så nemt at være grov, ikke? Men altså, de ligner jo stort set alle noget fra et, alle sammen noget fra, fra sådan en bestemt type 80'er rockband, ikke? Ja. Men altså, det er ligesom alle de her nuancer og karakteristikker og sådan hele en eller anden grad af grundtonen i det, som altså går fløjten, ikke? Og så synes jeg også, der er nemlig lidt en anden ting, som også, man kan sige, er et kernepunkt i det alt sammen. Og det er den her grundbalance, der er både først og fremmest i Hobbiten, men sådan set også i Ringens Herre, mellem hvorvidt det er et, altså et eventyr, en, ikke nødvendigvis en fortælling for børn, selvom Hobbiten begyndte sådan, men altså om det er et eventyr, om det er sådan noget meget mundtligt fortalt, eller det er noget altså gennemkomponeret stor episk roman. Ja. Og den fælde, som jeg vil sige, også utallige illustratorer og bogomslagsdesignere og sådan nogen er faldet i, det er så at sige, at lade hobbiterne være udelukkende den barnlige dimension, og så lade alle de andre være de voksne. Ikke? Ja. Så hobbiterne bliver sådan lidt sådan en slags puttenuttede gøltrolle, mens alle de andre nærmest grunde ligner en slags vikinger uden hjælp. Ikke? Ja. Og så ja. Derfor så kommer der også meget, meget hurtigt sådan en eller anden virkelig diskrepans mellem noget sådan puttenuttet lidt lavkomisk, og så den der store patos. Ja. Og hvor, altså det, jeg synes, er det fantastiske i romanerne, det er netop, at det kan blande sammen så meget, altså nogle af de helt store øjeblikke, de involverer netop hobbiterne. Ja. Og det er nærmest altså sådan hele grundideen i det. Ikke? Så derfor så kan man sige, der er altså i den finske ting, der er nogen sådan meget, der er noget ved den, der altså kan virke netop meget i den forstand uigennem ting, men det må jeg så sige, det har den altså så sandelig også til fælles med de amerikanske tegnefilm fra slutningen af 70'erne. Og der tror jeg lidt, altså igen meget af det, det går også lidt tilbage til noget, Tolkien faktisk selv har skrevet om. Han har skrevet et fantastisk essay, der hedder On Fairy Stories, om eventyrhistorier, som er skrevet i lige omkring, vi husker, 1940. Det er simpelthen, mens han sidder og arbejder med Ringenes Herre. Ikke? Og hvor han jo taler om det fænomen, han kalder subcreation, altså at i hans type fantastisk litteratur, der skal det univers, man skaber, der kan så at sige, der kan foregå hvad som helst, men det skal være overbevisende inden for det univers. Mm. Og der har så problemet jo, altså nærmest op til årtusindskiftet, med at filmatisere Tolkien, og altså efter mine begreber lige vil sige, også ved overhovedet bare illustrere det, det har været ligesom at kunne holde fast i det her, at det er overbevisende i sig selv. Ikke? Og altså hvis der i romanen nævnes, lad os nu bare tage hobbiterne, men altså der er jo elver og ork og olifanter og hvad man ellers skal finde på, ikke? Så skal de se overbevisende ud. Ja. Og den sidste ting, det er så også, og det er specielt Ringens Herre, han bruger nogle litterære tricks, som i det hele taget er meget, meget svære at filmatisere. Og det er faktisk, det gælder så at sige begge de to hovedmodstandere. Fordi Saruman,
møder man i romanen først på det tidspunkt, hvor han er totalt besejret. Ikke? Han sidder inde i sit tårn og kan ikke komme nogen vegne, og alt hele sådan hans hær og ting og sager er blevet totalt smadret. Han sidder der, og det første, man overhovedet hører, det er hans stemme. Ikke? Og det andet, og ligesom, overskurken i det alt sammen, Sauron, ser man overhovedet ikke. Han optræder simpelthen ikke i Ringens Herre. Og det, er jo, det virker fantastisk som litteratur, men det er jo meget, meget svært at bygge et filmunivers op på den måde. Man skal virkelig vide, hvad man gør. Ja. Ja, det er jo helt sikkert udfordrende. Også med, altså selv det Saruman, vi får, som jeg fortalte med Gandalf, der er også altså Saruman, ja, den mange farvede og sådan noget. Det er jo, altså, det ville være, ja, næsten umuligt at lave på film, uden det ville virke lidt for, ja, fjollet eller... Ja. Ja. Og det vil jeg også sige, med den finske serie, altså noget af det, som Tolkien jo også er fantastisk til, det er jo ligesom at etablere landskaber. Ja. Ikke? Altså man kommer igennem, ja, et meget, meget stort område af forskellige slags klima og vind og vejr, alting igennem romanen. Der, det skal man ligesom så også have production value på film til at kunne gøre overbevisende. Ja. Og der vil jeg sige, altså pænt meget af den finske serie, det ser jo altså, det ser temmelig ens ud, ikke? Altså, ja, på et tidspunkt kommer de jo, og de åbenbart ligesom har penge til at tage lidt ud i det fri, og der er jo pænt og naturskønt oppe i Finland, ikke? Men altså, det er bare ikke helt nok. Nej. Nej, der er lige en enkelt, hvor der er noget sne i baggrunden, og nogle... Ja, ja, ikke? Og nogle bjerge og sådan noget, et eller andet. Men altså, igen, det er, jeg mener grundlæggende, det er, og det er som også de amerikanske film, det er simpelthen lavet, nu vil jeg så nok så velment, på et tidspunkt, hvor der bare ligesom ikke var teknisk mulighed for at lave sådan noget, vel? Altså, ja. Det er lidt som at lave, hvis man, altså, man har lavet film om billedkunst, dengang man kun havde film i sort-hvid, ikke? Ja. Ja, jeg synes også ikke for, altså, der er jo lidt en stereotyp om, at finder altså nogle deprimerede noget, nogen. Ja. Det er jo lidt, altså, gennemgående i den her, så jeg synes virkelig, Herredet er et deprimerende, ja, sted i den her, ja, tøj. Det er jo... Jamen altså, hvad kan man sige? Sådan, de her mundre, lidt troskyldige, madglade, livsglade hobitter, det er der jo ikke meget af. Det var også det, derfor, jeg nævnte det der med, det var som Monty Python ville have lavet Ringenes Herre på finsk, ikke? Og så er der jo den der lidt pudsige detalje, at faktisk to af de medvirkende skuespillere, det er jo senere folk, der altså bliver sådan nøgleskuespillere i Brødrene Karvesmækkes film, hvor de spiller sådan meget, meget, meget finske. Ikke? Ja, okay. Jamen, altså, man kan se Saruman, som man kun ser et glimt. Ikke? Det er jo den store Matti Pellonpää, som virkelig var kult skuespiller hos Karvesmækkebrødrene. Og ham, der spiller både Gollum og Aragorn, Kai Venneri, han er også senere med, altså har hovedroller i nogle af sådan de allerberømteste, internationalt berømteste finske film i nyere tid, ikke? Mm-hmm. Ja, altså, så her man ser man det med, altså så der i starten af 90'erne ligesom tumle rundt i den her no-budget udgave. Det har selvfølgelig også sin charme, ikke? Ja, ja. Jamen, det er jo lidt ligesom nogle danske skuespillere, hvor de har været med i en eller anden julekalender en gang, og så nu er de ude og... Jo, altså der findes også en endnu ældre film, hvor man ser Ove Sprogø som astronaut, ikke? Men altså, ja, det er på en eller anden måde lidt der vi er henne, ikke? Ja. Ja. Ja, jeg synes, det er meget charmerende. Ja, jamen, jeg synes faktisk også, det er lidt sjovt, at man kan mærke, at der alligevel der har været noget talent et eller andet sted, selvom at det er en meget, ja, mærkeligt resultat. Ja. Så har der været talent indenover. Det er bare, altså, alt, de prøver noget alt for ambitiøst, tror jeg, i forhold til, hvad de sådan, overhovedet har midler. Og... Jamen, måske også lidt det der med at vide, hvad det egentlig er, hvad man vil med det. Altså, det er også igen det der med ligesom at fange sådan helt grundlæggende sjælen i teksten, om du vil. Ikke? Ja. Altså, det vil sige, når det gælder bogillustrationer, der havde det jo i mange år på den måde, at næst efter mandens egne, og Tolkien har også skabt nogle ganske få illustrationer til Ringenes Herre, altså ikke bare til Hobbiten, men der findes også lidt til Ringenes Herre. Men derudover så vil jeg sige, altså min egen foretrukne, altså det var som endt dronning Margrethes, ja, som jo kom i en udgave, luksusudgave sidst i 70'erne. Altså ikke så meget, fordi det var hende, men fordi der var den der forståelse for at tegne det meget, meget antydningsvis. Absolut ikke tegne personer, men altså bare tegne noget, der altså næsten sådan var virkelig
diskret og stemningsskabende, næsten sådan logoagtigt for nogle af scenerne. Og det er jo netop også det der, det er sådan noget, der går ind og arbejder i hovedet på læseren eller på iagttageren, ikke? Og det er altså kan være en meget, meget god måde at gå til noget af det, som er så komplekst på. Og jo også, og specielt i Ringens Herre, hvor der jo igen og igen, så at sige, antydes hele tiden historier bag historier bag historier. Altså det Tolkien selv, han talte om det, han kaldte large unexplained vistas, altså sådan store uforklarede territorier. Ikke? Ja. Og ligesom den der tone er jo også enormt vigtig, og så skal man altså ikke bare have hobbitter, der ligner gøltrolde. Nej. Nej, det er jo vildt, altså det der med, at vi har en idé om en meget større verden, ja, også i sådan dødmandsmasken og sådan noget, hvor man får en idé om, der er sket et eller andet, men vi får ikke at vide, hvad. Det er jo noget, det virkelig gør godt. Og her er det jo lidt, altså der har vi jo en fortæller, der sådan, den prøver lidt at lave det samme med sådan, at, men det er jo lidt for at spare på noget budget, at det er en gammel Sam, der sidder og lidt springer hen over nogle historier. Jo, det bliver ligesom sådan, meanwhile i Isengard, ikke? Altså, og der kan man sige, altså, ved at lave den der fortællerramme, den gør, hvor ligesom det er en meget gammel Sam, han sidder og fortæller for en flok store hobbitbørn, ikke? Der taber den jo en anden ting totalt på gulvet, efter mine begreber. Og det er jo det der med, at romanen er jo udtrykkeligt sådan en lag-på-lag-historie. Altså, det er jo en tekst, det står der udtrykkeligt. Det er en kopi af det der bliver kaldt Vestmarks Røde Bog, som nu ikke findes flere originaler af, og som man efterhånden finder ud af, at det er noget, som Bilbo er begyndt på, som Frodo har skrevet videre på, og som Sam i en eller anden grad har afsluttet. Yeah. Og hvis man så at sige læser grundigt efter et sted, så fremgår det faktisk også, at Bilbo forærer Frodo noget, der nærmest må være altså Silmarillion-materialet, altså det her enorme mytologiske univers, Tolkien sidder og nørkler med selv, og som aldrig udkommer i hans levetid. Ikke? Så altså i den forstand er det hele det her... Altså, det er nærmest flere isbjerge oven på hinanden, ikke? Og så den der sådan lidt børnevenlige rammefortælling, der er sat op der, altså i forhold til det, der gør den nærmest mere skade end gavn. Ja, ja, men børnevenlig, men jeg synes alligevel, fordi noget, der virkelig slog mig, det er jo, det virker jo ikke hyggeligt, den situation, vi har, hvor Sam han ser jo så deprimeret ud. Han sidder, og der er vindblæst, og de der børn, de sidder sådan lidt der. Jeg kender ikke så mange finske børn, så man skal jo ikke... Nej. Altså, der kan jo ligesom være forskellige holdninger til, hvad der er god børneunderholdning i forskellige lande. Altså, det ser man jo også ligesom nogle gange med Danmark i forhold til den øvrige verden, ikke? Så altså, men det er mere den der... Altså, hvis der er svag... For mig ser igen hovedsvagheden ved den her, det er lidt, at man har ikke haft tilstrækkeligt budget, og at man har heller ikke helt vidst, hvad man ville med det. Altså. Nej. Ja. Nej, den har lidt, hvad hedder det? Ja, de prøver jo så at ligesom fokusere på Frodo og Sam. Det tror jeg alligevel er en god beslutning, at de ikke prøver at vise os Helm's Deep og sådan noget. Det tror jeg er gået helt. Det er rigtigt nok. Altså, vi ligesom lad den køre i så høj grad, som den del af det, der så at sige en road movie til fods, ikke? Der får man i hvert fald sparet på den del af budgettet og holdt fast i en eller anden form for, altså sådan, når man vil, kammerspil mellem Frodo og Sam og Gollum. Og så gør den faktisk også en anden ting, som jeg synes er lidt interessant, som jo er, at den faktisk bruger enormt mange kræfter på første del af bogen. Yeah. Altså, og, yeah. ikke, eller, altså bogstaveligt ikke første bind af den, men simpelthen første bog, altså før de hobbitterne og deres lille følge kommer til Kløvedal. Og det betyder så også, at der egentlig faktisk kommer nogle bud på altså på den gamle skov, på Tom Bombadil, på Dyssehøje, ikke? Yeah. Altså det kan godt være, at det ligner en pose jord, men altså det er nærmest nogle af de eneste forsøg, der er gjort på sådan overhovedet at visualisere det her. Ja, ja, der synes jeg, det og det betyder så også, at man kommer faktisk
ganske langt hen i de her ni gange en lille halv time, før så at sige overhovedet ringens broderskab stævner ud fra Kløvedal, og det er der historien begynder for alvor. Ja. Ja. Ja, det er jo derefter, der accelererer den jo sindssygt i den her finske udgave. Altså Moria, det er bare 3 minutter og sådan noget. Ja, der går det altså lige pludselig på de travlt, ikke? Altså, ja. Ja. Så de er måske bare fokuseret, kan man godt mærke, på det, der har kostet så lidt som muligt at optage. Jeg synes også, det er lidt spændende at have Tom Bombadil her, når han er ofte noget, der bliver udladt for tid, og så bruger vi et helt afsnit på ham næsten her. Men så alligevel, så har de lavet ham så, altså han er jo på samme måde som alle de andre, sådan mørkt, deprimerende tøj, og han er jo en af de mest farverige karakterer i bøger. Ja. Man kan sige, det er også det jeg nævnte før, den der pudsighed med, at Gollum og Aragorn spilles af den samme skuespiller, ikke? Fordi i romanen, man kan nærmest ikke have to figurer, der er længere væk fra hinanden. Nej, nej. Og man kan næsten også, altså det er jo ikke en utænkelig tanke, at adskillige af de andre skuespillere så at sige også kunne have været udskiftet, uden at det næsten, man næsten kunne mærke forskel, ikke? Ja. Jamen det gør også, at jeg havde også tænkt virkelig, at Gollum, han er jo virkelig stor i den her udgave. Ja. Jeg har ikke helt forstået. Jeg synes, at han laver en fin nok stemme skuespiller, men han ligner mere sådan en vred hulemand eller sådan et eller andet. Ja. End den her smidige, glatte skikkelse, vi finder i bøgerne. Som... Jo, det er jo altså igen, der er jo meget, der er beskrevet enormt præcist, hvordan folk ser ud, eller hvordan væsener ser ud, ikke, og hvordan de agerer og sådan noget. Ikke? Og det kan være mere eller mindre svært at realisere på film, ikke? Men altså, ja, man kan sige, at denne her jo er absolut velnæret Gollum, altså noget af det, der sådan umiddelbart virker mest off, ikke? Altså også igen, fordi det er jo denne her sådan, altså fuldstændig sådan udmarvede 500 år gamle skikkelse, ikke? Altså der er jo for mange år siden folk sådan begyndte nærmest at se ham som sådan en eller anden slags sådan, hvad skal man sige, junkie metafor, ikke, hvor ringen ligesom er sådan det her dope, han aldrig kan få nok af, ikke? Og dem sidder altså Gollum i tv-serien her, ikke, altså der må man sige, altså han ser jo ikke ud, som om han har manglet fast føde, vel? Nej, han er lidt, han har også nogle sådan rimelig store overarme, faktisk. Ja, altså, han er det. Større end mange af de andre karakterer omkring ham. Ja, lidt billæg på maven, og han ligner egentlig, ærligt talt, bare sådan en lidt halvskaldet Danny DeVito i lindeklædet. Ja. Jamen altså, han er jo en af fremragende skuespillere, ikke? Han spiller hovedrollen i den film, der hedder Drifting Clouds, som jo altså er et af de store numre i finsk film, ikke? Altså, det er jo ikke, det er sådan lidt pudsigt sted, så det at se ham løbe rundt i lindeklædet, ikke? Ja, det er jo ikke det eneste sådan usædvanlige tolken. Der er også nogen, hvor de bare har decideret gjort noget meget anderledes æstetisk. Blandt andet, hvad tænker du umiddelbart om Brie, som jo næsten er sådan en western by? Det er sådan en salon, og der er en, der går med en cigaret og ryger. Det er jo det. Altså, jeg har været på værtshus i Finland, ikke? Nej, man kan sige, når vi har grinet færdigt, altså måske ligefrem salon, men altså, mener, hovedparten af den del af historien, der foregår i Brie, altså, den foregår jo på et værtshus. Yeah. Ikke? Og det er et stort, og det er et larmende værtshus, det er det, der er omdrejningspunktet for hele byen. Og Brie er jo også sådan en slags frontier-by. Ikke? Det blev jo meget udtrykkeligt beskrevet som, at det er så at sige cirka der, hvor der dertil, og ikke så meget længere, der bor mennesker, fordi det ellers så, derefter, der kommer så ligesom hobbitterne, og der kommer, altså der kommer en gammel skov og sådan noget, men altså derefter så er det jo først og fremmest hobbiter, og det er herredet, ikke? Og altså det er den her meget meget blandede by. Det fremgår også, at der på værtshuset, det bliver drevet af en altså et menneske, Barleman Butterbur, hvor men han til gengæld, han har jo hobbiter ansat, ikke? Og han har tilsyneladende også hotelværelser, eller han har værelser på sin kro, er det jo, så at sige, både til mennesker og hobbitter, og den her jo enorme værtshusscene, som er første gang Frodo får ringen på,
der er det jo også så, altså så at sige, både mennesker og hobbitter, der sidder og drikker og larmer og synger, ikke? Så, altså i den forstand, der synes jeg ikke, det er ved siden af at se det som sådan den her type, type sted, ikke? Men altså, det er jo klart, altså igen, der skal jo ikke gå prægenskrab drenge i det heller. Nej, nej, det er lidt, jeg kan godt sige, at den rammer lidt noget tematik, men jeg synes, det fungerer ikke helt så godt, fordi herredet ikke er hyggeligt, fordi så der har været en bedre nej. Kontrast, for det ligner lidt herredet stadigvæk sådan ja. I den her, de her deprimerende mørke farver og sådan noget. Ja. Og det er så igen det der med, at Tolkien også arbejder enormt meget med kontraster, ikke? Altså, hvor man kan sige, at den begynder i herredet, så sådan er ret stort, men jo også sådan bølgende bakker, der er idylliske, og hobbiterne dyrker jorden og drikker deres øl. Og så bevæger man sig igennem sådan nogle lidt mere uhyggelige territorier med den gamle skov, Dyssehøje. Så kommer man til Bri, hvor der var masser af mennesker, men som altså, der er den her sådan lidt frontieragtige by, ikke, hvor alt kan ske, og der kommer også der er jo alle mulige gustne personer, der er kommet op sydfra, så man ikke rigtig ved, hvad er, ikke? Og der bliver også en antydning nærmest sådan smuglerruter, ikke? Og så efter Bri kommer de så ud i sådan både forskellige slags ødemark og det her ruinlandskab omkring Værhøj, og så ender ude sådan i nærmest elvernes parallelle dimension i Kløvedal, ikke? Så der er, ligesom der er alle de her forskellige skabninger, der er også alle de her forskellige landskaber. Tolkien går også enormt meget ud at beskrive vejr, ikke? Så der er de her kontrastvirkninger, og nogle er voldsomme, og andre er glidende overgang, ikke? Og hvis det skal virke overbevisende visuelt, så skal det der altså også ligesom, være på plads, ikke? Så man får den her meget, meget lange rejse eller bevægelse, og ikke bare ligesom har fornemmelsen af, at de går rundt om sig selv. Jeg havde, jeg, min opfattelse var lidt, hvis vi lige kigger på her igen, da jeg så den, jeg tænkte mere, at det var sådan, at de måske havde prøvet at ramme noget sådan deprimerende middelalder landsby, sådan at det var lidt mere noget historisk eller sådan middelalderrealisme, men det som ikke rigtig passer til tematikken, men mere noget. Nej. Ja. Jo, altså det er jo lidt jeg tror det man er lidt over i den der genre, som jeg tror en engelsk filmkritiker i en anden sammenhæng engang kaldte Muddy Peasants Waving Pitchforks. Ja. Yeah. Altså sådan lidt hvad hedder den? Monty Python and the Holy Grail. Ikke? Og der kan man sige, det er jo igen det der med, hvad er det for en historie, der fortælles? Hvad er det for et univers? Hvad er det for nogle universer, det foregår i? Ikke? Yeah. Og man kan også sige, altså, det er jo igen det der med fortælle tonen, ikke? Hvor, hvis vi vender lidt tilbage til Tolkiens to romaner, hvor Ringenes Herre, det er jo den enormt helstøbte, ikke? Hvor man kan sige, Hobbiten i højere grad, det er jo bogstaveligt talt startet som en godnathistorie, og så har udviklet sig noget helt andet, at der ligesom, han har selv beskrevet det som, at der ligesom poppede elementer op fra hans egen mytologi, eller noget, der tilsyneladende havde forbindelse til det, uden han helt vidste, hvor kom det fra, ikke? Så specielt Hobbiten, der er nogle gange, hvor det altså virkelig, den virkelig skifter meget voldsomt gear mellem at være sådan en, nu skal I høre historie, med nogle gange sådan en ironisk kommenterende fortælle stemme, og så til altså virkelig at være buller og brag og sige krig og fred med varme bjergtrolde i stedet for franskmænd, ikke? Yeah. Og det vil sige, det er så også det, der ligesom er udfordringen ved at oversætte den, ikke? Fordi der kunne jeg se, at altså, den gamle danske oversættelse, som der er meget godt at sige om, men den er jo ligesom oversat på et tidspunkt, hvor man ikke kendte andet end Ringenes Herre. Ligesom intet vidste, bogstaveligt talt intet vidste om det her enorme mytologiske univers, der lå bag det hele, og som var meget, meget gennemtænkt og gennemkomponeret allerede da, men som egentlig kun det eneste, man kendte til det, det var ligesom alle tillæggene og registerne i Ringenes Herre. Ikke? Ja. Og det spiller så også mere klart en rolle for, ligesom, hvor om man vil barnlig eller voksen, man betoner hobbiten, eller man også sige næsten, hvor lys eller mørk man gør den. Ikke? Der er jo alle de her dværge i den, ikke? Der er jo 13 dværge, sådan, plus det løse. Ikke? Yeah. Og der kan man sige, at de kan i meget høj grad blive fejlfortolket som sådan en eller anden art lidt comic relief, ikke? Fordi de er lidt fjollede og
falde på halenagtigt. Det er det også nogle steder, ikke? Og Tolkien bruger sådan nogle lidt primitive komiske tricks i sin debutbog. Men altså omvendt har de jo også ligesom en meget mørk og meget tragisk historie, og det er jo langt fra dem alle sammen, der overlever, ikke? Så det er meget ligesom, hvor man lægger vægten i den forbindelse. Det gælder selvfølgelig også, hvis man skal filmatisere det, ikke? Eller bare visualisere det, ikke? Altså fordi mange af de her lidt fantastiske væsener, det er muligt, de kan se lidt aparte eller pussy ud, men de er altså ikke nødvendigvis spor komiske. Nej, der er nogen, der har taget den tolkning, at dværgene, de skal være lidt ligesom de syv små dværge, eller sådan et eller andet. Ja. Men Tolkien, han havde jo altså sådan Snehvide og de syv små dværge, den tegnefilm, fordi den var jo, jo. Der findes en anekdote om, at da han solgte filmrettighederne, der var nærmest for at undgå, at Disney fik fingre i det, ikke? Ja. Og jeg ved ikke helt, hvor apokryf den er, men man kan sige, det er jo mere, det han jo trækker på med alle de her sådan, dværge, det er jo den nordiske mytologi, altså stort set alle navnene er jo planket direkte fra en passage i den ældre Edda. Gandalf er jo også oprindeligt en dværg. Ja. Han skifter navn ret sent i forløbet i Hobbiten. Ikke? Men altså, der kan man sige, at det er igen den der meget sådan, det der meget nuancerede spil mellem, jeg vil sige, bogstaveligt talt højt og lavt, men altså også mellem humor og patos. Og så det, man også kan sige, er Tolkiens litterære gennembrud, og det er præcis, da han opfinder hobbitterne, altså, da han helt præcis skriver den her berømte sætning, at huljorden ledte af en hobbit, og så må rulle videre, hvad er en hobbit for en? Ikke? Og så begynder han, altså de første sider af hobbitten, der er det jo nærmest som om, han skal forklare sig selv det, eller i hvert fald sine børn, der hører på. Fordi det, han har skrevet indtil da, alle de her posthume manuskripter, der er blevet udgivet siden, og hele hans store mytologi, ikke? Altså, hvis der er én ting, det ikke er, det er fandme ikke morsomt. Nej. Det er den der meget, meget højstemte, sådan lidt saga, efterlignende stil, ikke? Bare sådan uden sagaernes brutalitet, som også kan være ret morsom indimellem. Men det der jo sker med hobbitterne, det sker både i Hobbiten og senere i Ringens Herre, det er jo, man i og med, at de jo ligesom er hovedpersonerne, ikke? Det er alt overvejen deres synsvinkel, man ser tingene igennem, så får man jo også hele det her mytologiske univers, så at sige, opdaget i en højde af lidt over en meter. Ikke? Ja. Og derved bliver det både bogstaveligt talt trukket ned på jorden, ikke? Men man får det også, så at sige, forklaret på en meget pædagogisk måde. Ikke? Ja, det er jo virkelig den her, altså, at vi har nogle sådan ydmyge, eller noget virkelig menneskeligt, som man selv som læser kan relatere til i Hobbiter, fordi der er jo ikke nogen af os, der løber rundt med et svær og arsker af et gammelt kongerige eller noget, men vi kender jo alle sammen den der med, at nu kunne jeg godt drikke en kop te bare og sætte mig ind. Og så der sker et eller andet, man bliver kastet ud i alle mulige mærkelige ting, ikke? Og altså, det gælder jo ikke mindst i Hobbiten, hvor Bilbo jo meget, meget modvilligt lader sig trække ud med ud på denne her quest, ikke? Og så efterhånden jo udvikler sig fra nærmest at være påhæng til sådan arbejde med list, og så som indbrudstyv, og det er faktisk først på et meget sent tidspunkt, han bogstaveligt talt får sit lille sværd i hånden og bruger det til noget som helst, ikke? Ja, i den forstand, det er jo nærmest også en slags dannelsesroman. Men det er jo så også der, der er en af de mange, der har skrevet klogebøger om Tolkien, der har bemærket, at hobbitterne er den helt store forskel på hans univers, og så kan man sige traditionelle eventyr, mytologiske universer, altså sagaerne og middelaldersagn og den slags, fordi der vil dem der kvad dengang, de ville overhovedet kunne have set charmen ved hobbitterne, altså de var bare blevet hugget ned, som om de var trælle. Ja, de var jo vant til Roland, der dræber tusindvis af... Eller som der jo står et eller andet sted i sagaerne, ikke, hvor nogen rider forbi en eller anden trælle og gør det af med ham, ikke? Han stod så godt for hug, ikke? Ja. Og der er også en skrøne om, at der skal have fandtes, det passer nok ikke, men historien er god, at der skal have fandtes et verbum på middelalder japansk, der betød at afprøve sit svær på forbipasserende bonde. Det har ligesom været attituden i gamle dage, ikke? Og der har hobbiten jo ikke noget at gøre.
Og det fører mig nemlig så også lidt hen over noget, som jeg også tror er enormt vigtigt, at hvis man skal visualisere det der, det er den bevidsthed om, at det kan godt være, at der ligesom er svær og konger og fantastiske væsener og sådan noget, men det er stadigvæk meget moderne fortællinger, ikke? Altså igen, Tolkien begynder bogstaveligt talt at skrive på sit mytologiske univers i en skyttegrav under slaget ved Somme. 1916 og 17, ikke? Og kommer hjem som sådan, altså lidt krigsskade, der kommer så langsomt, og begynder så at udvikle det derfra, ikke? Altså, hobbitterne, og starten med Bilbo Sækker, hører for mig at se lige så meget til sådan blandt de her store antihelte, der kommer i litteraturen efter 1. verdenskrig. Altså, det er soldaten Zweig hos Jaroslav Hasek i Tjekkoslovakiet. Det er Kaiser Claudius, som han bliver fortolket af Robert Graves, altså jeg Claudius bøgerne, ikke? Og Robert Graves havde også selv været i skyttegraven, ikke? Det er som end også Leopold Bloom i James Joyce's Ulysses, ikke? Altså som er en antikrigsroman ud over alle bredder. Altså det er de her små, lidt forsagte folk, der egentlig bare gerne vil være i fred, men som altså tvunget af historien overhovedet kan få lov til det, og så derfor ligesom må se, hvor heroisk eller det modsatte, de er i stand til at agere. Ja, jeg synes også virkelig, det er noget, som anden fantasy, jeg synes jeg ofte får, for, ikke får ramt på, de prøver altid at være Aragorn, og lade Aragorn være det er en meget god måde at sige det på, ja, ikke? Ja, og selvom at Aragorns del af historien er virkelig spændende, og det er jo der, hvor der er en masse action og sådan noget, så er det jo virkelig i Frodo og Sams rejse, jeg synes, der er meget af hjertet af historien, og det er mere følelsestunge. Ja. Der er også indbygget, hvad skal man sige, hvilket man kan kalde det en selvmodsigelse i det, men det er i hvert fald også en anden ting, som man siger meget af det high fantasy, der er kommet siden, og hvor man indimellem har undret sig over, at Tolkiens arvinger ikke har anlagt sag, ikke? Men meget af det, som de måske heller andre ikke i samme grad har haft med, altså det er jo det her begreb med affortrydelse, som er helt centralt, ikke? Fordi det er jo også en historie om, at den magiske verden forsvinder, ringen bliver ødelagt, det er jo ligesom det store kataklysmiske i den sammenhæng, ikke? Med, og det siges jo også meget tydeligt, det er menneskenes tidsalder, der kommer, og den gælder jo sådan set også socialt, ikke? Altså man kan sagtens argumentere for, at i hvert fald på et plan, der er det Sam, der er hovedpersonen i historien. Ja. Fordi han ligesom går fra at være den her lidt bombende tjener-type, ikke? Tolkien har direkte beskrevet ham som sådan en ordonnanstype fra 1. verdenskrig, altså det, de kaldte det der hedder en batsman på engelsk, ikke? Men Sam udvikler sig jo sådan netop, ikke? Og jo altså ender med at skrive historien færdig. Han bliver jo borgmester i herredet, efter at Frodo og Bilbo er draget over vandet, ikke? Altså, det er så at sige ham, der indvarsler, eller faktisk også i ret høj grad selv initierer den moderne verden i herredet, om man vil, ikke? Altså, man kan sige, på samme måde, som jo med også, at at Aragorn kommer til magten i Gondorf, det vil sige, det har en slægt ved at før. Men altså, det er også ligesom igen, at magien forsvinder mere og mere til fordel for, så at sige, den menneskelige faktor, ikke? Altså for en verden uden troldmænd, uden ringe, uden forskellige former for fortryllelse, ikke? Og det er ligesom paradokset her, at man har altså ligesom den største fantasy-roman of all time, der en vis grad handler om, at det fantastiske forsvinder. Ja, jeg tænker lige, nu vi snakker om Sam, at vi lige vender tilbage til den finske, jeg lige kigger hurtigt på, hvor vi har her, for jeg synes faktisk, at noget af det, den faktisk gør godt, jeg kan godt lide dem, der spiller Frodo og Sam i den, jeg synes klart, at en af de bedste scener, det er i Mordor, hvor de sidder og har den der samtale om, tror du, det her det kommer til at blive skrevet ned og blive fortalt en dag? Ja. Den synes jeg faktisk var en decideret god scene, også fordi vi har ikke andet end bare de her skuespillere, der faktisk er to ret dygtige skuespillere, og vi behøver ikke have en masse effekter til at bære det. Jamen, det er rigtigt, og der kan man også sige noget af det, der skal være flink, altså, som trods alt virker i den finske serie, det er, at de passer den meget dialogborne scener, der er. Ikke? Og det er så også igen det der med, at det er der, hvor man kan sige, teksten får lov til at arbejde i tilskuerens hoved,
at man der ikke bliver gjort nævnværdigt forsøg på at illustrere et eller andet fantastisk, men altså det netop er folk, der taler og taler, fører den her meget sådan principielle samtale om, ja, man kan sige, historie og eftermæle, ikke? Som jo også er noget, der er sådan i gamle mytologier spiller en enorm rolle. Men også jo, at i en vis forstand, den der samtale, det er jo sådan virkelig et af kernepunkterne i det alt sammen, fordi det på en måde også bliver en diskussion af det, hvor det går fra at være sagn og mytologi til at være litteratur. Der er et helt andet sted i romanen, jeg tror det er over en af passagerne i Rohan, hvor der ligesom bliver talt om, at gamle sagn og myter, de springer op af jorden, uanset hvor man går hen, ikke? Men det er sådan noget, der er mundtligt overleveret, og noget af det har været fuldstændig glemt, ikke? Altså ligesom jo ringen har været det i flere tusind år, hvor til gengæld den bevægelsen, der er der, det er jo så nu gradvist, der bliver det nedskrevet, ikke? Bilbo begynder i hvert fald at skrive det ned, Frodo skriver videre, Sam overtager det. Det ender så med at blive en slags sådan manuskript eller krønike, altså den her Vestmarks røde bog. Den går så tabt, og det bliver sådan, taget videre, og så ender med at være det litterære værk Ringens Herre, der jo, og det står nærmest et eller andet sted, udtrykkeligt er, så at sige, professor Tolkiens bearbejdelse af det her. Ikke? Ja, jeg tænker også, hvad hedder det, jeg har lige tre korte punkter, jeg tænker, før vi hopper videre. Så jeg har tre, tænker, lidt anderledes æstetiske tolkninger her. Og så tænker jeg lige, at vi hører, hvad I hver især tænker om dem. Først og fremmest Kløvedal. Hvad tænker I om visualiseringen af Kløvedal her, som er meget usædvanlig, synes jeg? Hvad tænker du? Jeg synes, det er meget mørkt. Ja. Jeg synes faktisk, det var ekstremt mørkt, fordi når jeg tænker på Kløvedal, så tænker jeg på de idylliske, sådan næsten gul skinnende vægge og elvernes sådan kongerige, der, ja, eller Elronds hus, der er fantastisk og smukt på alle måder, og den måde, det var lavet på finsk, som du selv siger, det er meget finsk, det er fandeme mørkt, og det er dystopisk og depressivt. Men, ja, det er sådan søjler, det er næsten sådan, jeg tænkte, ja, det er sådan dødsrigt-agtigt eller sådan noget. Ja, jeg tolker det egentlig, da det var vi så nåede slutningen, det var, at Gondor og Kløvedal er filmet samme sted, bare andet lys. Men jeg synes, det var sådan lidt, jeg havde ikke faktisk regnet ud af, at det var der, vi var på det tidspunkt, på grund af, at det er ikke den forestilling, jeg ligesom havde af Elrons hus i mit hoved. Jeg ved jo, for jeg var lige pludselig inde i sådan Harry Potter med der, sådan, hvor Harry vågner op, og han tror, han er død, eller sådan, hvor han er halvt død, og Dumbledore, den der banegård, det var sådan lidt det samme med Frodo, der vågner op, og så står Gandalf på siden af ham. Men det er jo igen det her, man kan sige med forståelse for de forskellige universer, ikke? Ja. Fordi som Esben siger, altså det her Kløvedal, det er jo denne her meget, meget sådan idylliske lomme, der er i det. Altså lidt ligesom senere historien Lorien er det. Altså elverne har jo været der i tusindvis af år, og det er sådan en eller anden form for magisk idyl, der også er ved at forsvinde. Ikke? Men både i Ringens Herre, men jo også før i Hobbiten, der fremstår det tydeligt som, at Kløvedal, det er sådan et sted, hvor nærmest tiden går i opløsning, ikke? Hvor den ikke rigtig eksisterer. Og der er, at man kan, altså når hobbiter eller andre kommer derind, de kan ikke rigtig huske, hvor længe de har været der. Altså man kan også sige, at det er sådan en slags positiv udgave af en elverhøj, når man ser det med danske øjne, ikke? Fordi det er sådan et eller andet univers, man kommer ind i, og som fungerer på nogle andre præmisser, altså ikke mindst i sådan et helt anderledes langstrakt tidsbegreb, ikke? Og så, altså også med, som sagde, det der, man har de der billeder, det er sådan meget, meget altså lyst og ikke, altså ikke kun harmonisk, altså med et ord, jeg normalt hader, spirituelt, ikke? Altså, det er virkelig folk, altså elver er ikke mennesker, vel? Altså de kan ligesom nogle ganske andre ting, ikke? Og derfor så er det også, det skal være et meget anderledes sted, ikke? Ja, derfor er det jo sagt, ikke ligne, at man går fra den ene undergrundsklub i Helsinki til den anden. Ja.
Ja, hvad, jeg tænker, vi har en helt anden elver her, Galadriel også. Det var faktisk, Ja. den synes jeg faktisk, den kunne jeg faktisk godt lide, fordi den var lidt minimalistisk, og den sparer tid. Der synes faktisk, den fungerede fint i plottet, hun ligesom Ja. er sådan en lady in the lake. Ja. Ja. At hun ikke var den fysiske elver dronning, Ja. som ligesom på en eller anden måde søger den magt. Hun, det virker også lidt som om, selv hvis hun søgte magten i den her filmatisering i hvert fald, så var hun ikke hun få den, fordi at hun er som sagt bare et ansigt i refleksionen i en sø. Ja. Det var sådan lidt, jeg tolker det lidt spøjst, men jeg synes, det var egentlig en fin tilføjelse af jeg måde tænker at gøre det også, på. Punkt i den, der har man ligesom accepteret, at det er en radikalt anderledes udgave. Ja. Så der synes jeg, det havde lidt sin charme. Hvad tænker du, Jacob? Ja. Jo, altså man kan sige, det er rigtigt, når man når på det her tidspunkt. Det er jo ret sent i serien, fordi den ligesom er meget lang tid om at overhovedet komme ud af Kløvedal. På det tidspunkt, der har man ligesom vendt sig til lidt af hvert. Ikke? Ja. Men der vil jeg så igen sige, altså hvis man overhovedet skal have Galadriel med, og hun er jo faktisk kun med i ganske lidt af romanen, altså nærmest kun i de par kapitler i anden bog, der foregår i Lorien. Yeah. Hun er jo en så enorm person, ikke? Hun er jo altså den ældste levende af alle elver, mener ikke? Og altså, hun skal have hele den der enorme karisma, udstråling, magi omkring sig. Og scenen, hvor hun jo altså så afviser ringen, er jo også fuldstændig central. Altså hun skal have, og hun skal ligesom kunne fremmane det der billede af, hvad hun kunne være blevet til, hvis hun havde taget ringen. Ikke? Ja. Og det gør hun så ikke, og hun siger, hun vælger jo så simpelthen at frasige sig, at i en vis forstand også frasige sig magien, og ligesom blive mindre og forsvinde, nærmest sådan, syne hen. Ikke? Så derfor så skal det altså også ligesom være noget, der virker meget, meget stærkt lige der. Og selv hvis der er noget, hvor man har begrænset tid, så mener jeg også, at det skal altså virkelig kunne brænde igennem. Ja. Til sidst så vil jeg lige... vi har jo også en meget anderledes æstetik for Boromir her i udgaven 2. Ja. Der har været nogen årsag til, at han er samurai. Altså... nej. jeg sad faktisk og snakkede med min... med de andre, der bor i min nye lejlighed om det, at jeg tror simpelthen bare, at han er punkrocken, og han, det er hans æstetik, og han nægtede simpelthen bare at tage noget andet kostyme på. Ja, det. Så, jeg kunne simpelthen ikke forestille mig, at nogle af dem, der har stået i produktionsholdet, de simpelthen havde kigget på ham og tænkt, det der, det er Boromir, fordi dragetatovering i tællingen. Jeg vil godt prøve alligevel at tage den lidt mere alvorligt, fordi selvfølgelig, når man ligesom er vant til at forestille sig, det er ligesom et sammenhængende univers, så det at ligesom referere så uhemmet til nogle helt andre ting, ikke? Det bliver lidt cheesy, men man kan også godt sige, at Boromir ligesom er den her den første tragiske held i historien, fordi han på en eller anden måde er så fuld af sin egen magt og sin fars ambitioner og ligesom overbevist om, at han skal have fat i ringen, og så går det hele galt. Ikke? Så i den forstand er der lidt sådan tragisk samurai over ham. Ikke? Og så kan man også sige, altså hvis man virkelig skal overfortolke, altså hvis der jo er en film i filmhistorien, der også har, altså hvad kan man sige, den samme melankoli, som Ringens Herre har, bogen, ikke? Og den hele den idé om, måske ikke affortryllelse, men altså ligesom sådan den der melankoli i forhold til at i en eller anden grad give magten fra sig og lade hobitterne eller bønderne komme til, ikke? Så er det jo rent faktisk de syv samuraier, som ovenkøbet er lavet stort set samtidig med, at Ringens Herre udkom, altså uden at sammenligningen skal skambrydes, men altså lige præcis der, hvis man så... vil overfortolke, kan man da godt gætte på, at der er en eller anden form for ikke særlig elegant skjult citat i den finske serie her. Ikke? Ja, der er lidt tragisk samurai i Boromir, altså så meget vil jeg godt ligesom give hans fjollede hat. Ja, der er jo også virkelig den der sådan, kamp til døden, den der last stand i de syv samuraier, som igennem. Den får vi jo flere gange i den film. Det kan jeg godt se. Jeg tror, vi hopper videre. Du har allerede snakket lidt om det, Jakob, men
det her med Tolkien på andre sprog, og det har du lidt erfaring med. Hvordan synes du, det fungerer her på det finske med navnene blandt andet? Ja, altså man kan sige, at jeg er jo selv part i sagen, ikke? Men der er jo den gamle historie om det, at en af de allerførste, hvis ikke den første oversættelse af Hobbiten, der overhovedet skete, og der, her er altså, vi er tilbage i slutningen af 30'erne, ikke? Det var til svensk, og der kom den til at hedde Hompan, og blev åbenbart oversat, altså virkelig med grovfilen, ikke? Og det forstod han åbenbart skandinaviske sprog nok til selv at blive fuldstændig edderspændt rasende over. Så siden har det fandtes lange lister over, hvad der ligesom forskellige ting og sager betød, og hvilke navne og steder, der så at sige kom fra elversprog, og derfor ikke skulle oversættes, og hvilke der var, ikke var det, og derfor godt kunne. Og så er det altså nærmest mejslet i marmor, siden at ordet hobbit må ikke oversættes. Nej. Det skal, man kan godt kalde det en meget tidlig form for global branding, men altså det er simpelthen et nærmest ufravigeligt krav. Altså en hobbit er en hobbit. Ja, jeg tror faktisk også netop ordet hobbit, der er nogle rettighedsting omkring det, som jeg ved i anden fantasy, der stjæler man ofte hobbiter, og så kalder man dem bare halflings i stedet. Fordi når man siger hobbit, så er det så knyttet til Tolkien, og han har jo stadig fundet på halflings som koncept, men det er bare... Jo, men det er jo også, altså halflings, altså det er jo, kan man sige, det er et mere normalt ord, ikke? Ja. Og det optræder andre steder, det optræder også i sådan åndsbeslægtede computerspil og sådan noget. Men altså ordet hobbit, det er jo altså i alt væsen Tolkien, der har opfundet, ikke? Ja. Altså det findes vist en gang et eller andet virkelig obskurt sted i engelsk litteratur, som man ikke engang tidligere, som ikke engang aner, om han overhovedet har kendt til, ikke? Men altså ellers, så er det ham, der krediteres for det. Det står nu i Oxford English Dictionary, som simpelthen hans opfindelse, ikke? Så det er jo, det er nøglebegrebet i det alt sammen. Man kan også sige, det er det, der lige præcis er det unikke ved hans litteratur. Og det er også det, jeg sagde før, altså hans gennembrud som romanforfatter, og ikke bare som en sprogprofessor, der ligesom nørkler med egen mytologi, det er præcis, da han opfinder en hobbit. Ja. Yeah. Yeah. Men når jeg siger, så de andre ting, der også, eller der er mange ting, der i forbindelse med at oversætte, det spiller en rolle. Og altså når vi, specielt når vi taler Hobbiten og Ringens Herre, så er det jo også det her med, altså tonen i det, og ligesom hvor, og det er jo hele tiden en spørgsmål om nuancer, men altså, hvor grovkornet skal humoren være, eller ikke være, eller omvendt, hvor bullerne skal patosen være, eller ikke være, skal alle de utallige sange, altså oversættes stramt, altså sådan med versefødder og rim, så de rent faktisk vil kunne synges på dansk, ikke? Hvor meget, altså, og igen, der skal være bevidsthed om det der med, at han jo lader folk så at sige tale på forskellige måder, altså det er engelsk alt sammen, stort set, ikke? Men altså i syntaks, i ordvalg og sådan noget, omvendte ordstillinger og formuleringer osv., altså det er ekstremt bevidst. Og det er altså det der med, hvor meget af det kan man få med på dansk, hvor meget af det skal man have med på dansk. Ikke? Fordi det er hele tiden den her balance mellem noget, der er stiløvelse, uden at det er pastiche, og som samtidig ligesom også selvfølgelig skal kunne fungere på et helt andet sprog. Ikke? Ja, det er jo, altså, jeg synes også, det er lidt interessant, at de har sange med i sådan, og det er ikke nogen Tolkien sange, tror jeg ikke, mange af dem, det er nogle nye sange, de har lavet, men ikke i første halvdel rigtigt, jeg ser, vi ser det første efter afsnit 5 eller sådan noget, så har de nogle finske sange med. Jeg synes, det var lidt charmerende, men jeg forstod heller ikke helt, hvorfor det ikke var med i starten, fordi det gjorde det også sådan lidt, lidt spøjst. Det virker som sådan et mærkeligt kompromis. Ja, men altså, det der underlige, man kan godt få den der fornemmelse af, at den her serie, at den på en eller anden måde både for kort og for lang, ikke? Ja. Yeah. Mm-hmm. Altså, fordi der er jo ligesom enorme klumper af navnlig den senere historie, som muligvis er produktionstekniske grunde af skrottet, men til gengæld er der også ligesom fyldt andre ting på, der ikke nødvendigvis behøver at være der, ikke? Ja. Yeah. Men det kunne også bare være et symptom af, at
de simpelthen bare ikke har skrevet hele serien fra starten af, og at man ligesom har måtte lave det hen ad vejen, og ikke har haft det godt planlagt, hvor man har tænkt, at nå, vi har en hel masse tid til den første bog, og ups, nu har vi sgu lige pludselig ikke så meget tid til bog 2 og bog 3, så lad os prøve at cutte alt det unødvendige ud. Det er en meget rimelig teori, og altså også fordi, hvis man nu altså rent faktisk prøver, hvis man går ned og prøver at læse bøgerne, altså det går rent faktisk, jeg tror det er op mod 50 sider, før der sker noget som helst, ikke? Ja, eller, og altså indsige før de overhovedet får lettet sig at komme ud af det herrede, ikke? Ja. Så hvis man ligesom fordyber sig i fødselsdagsfest og hele Gandalfs fortælling, altså det kapitel, det hedder Fortidens Skygge, ikke? Altså så kan man altså hurtigt have fået lavet den første hele aftensfilm, før man har set sig om det. Ja, der er meget mad og øl og slad og Ja, men det er jo igen det der med etableret univers, ikke? Ja. Jeg tænker, vi læser lidt videre igen. Jeg har forberedt her et lille fast indslag, vi plejer at have i podcasten, hvor jeg har tre udsagn om Hobbitit. Et af dem er falsk, og to af dem er sande. Og så skal dig, Aske, prøve at gætte, hvorfor jeg er falsk. Så jeg læser dem alle sammen højt først, og så får I lov til hver især at gætte, og så siger jeg bagefter, hvad der var den falske. Yes. Udsagn nummer et. Hobbitit har aldrig været udgivet på VHS eller DVD. Og den eneste årsag til, at den er bevaret, det er, fordi der er nogle finlændere, eller finner, der har optaget det, og så senere lagt det ud på internettet. Og det bliver regelmæssigt taget ned fra forskellige hjemmesider, på grund af, at de simpelthen ikke, dem, der har lavet det, de har ikke rettighederne til længere at distribuere det. Udsagn nummer to. Der er Tom Bombadil er med i, jeg tror, det er tredje afsnit. Han siger kort det der til piletræet, og det var meningen, han skulle have sunget det, men skuespilleren, han er simpelthen forkølet. Og det er derfor, han siger det på sådan lidt en måde. Det er lidt svært at høre, når det er finsk, og vi ikke taler finsk, men ja. Tredje udsagn. Det her, det er oprindeligt skrevet til teater. Det er et teatermanuskript, som man så har først spillet, og så har det haft succes i Finland, og så har man senere videreudviklet det til en tv-serie. Den er svær. Jeg synes faktisk, at alle tre er lige så tydelige. Jeg vil lade dig starte, Jakob. Ja. Altså, jeg er tæt på at sige, at det er det tredje, der ikke passer. Altså, det er næsten en fælde, fordi den er jo, vi ser en vidt omfang optaget på teater, og så indimellem man rykker lidt ud på landet, ikke? Men omvendt synes jeg nemlig ikke, der er så meget i det, der egentlig ligner et regulært teaterstykke. Og hvis det havde startet tilværelsen som en sådan, så man vil sige, så vil den måske heller ikke have rystet helt så meget på hånden senere hen. Så altså, jeg vil sige, jeg vil sætte mine penge på, at det er udsagn nummer tre, der er forkert. Ja, hvad siger du, Esben? Ja, men jeg tror faktisk, jeg ender med at hælde mere til udsagn nummer et. At det aldrig er udgivet på VHS eller DVD, og det er nogle små ringende særnørder, der sådan har tænkt, vi kan ikke finde det i vores lokale videobutik, så vi må hellere optage det. Og så det der med, at de simpelthen ikke har rettighederne til at bibevare det, det gør det så perfekt ironisk, at jeg simpelthen ikke kan lade være. Det må være den mulighed, synes jeg. Ja. I har simpelthen begge to taget fejl. Det er forkert det med Tom Bombadil. Det var bare min egen lille ønsketænkning, for jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt sang der. Men den er simpelthen, den er ikke udgivet på VHS eller DVD. De har ikke rettigheden til at distribuere den nogen steder. Og det er et manuskript til teaterstykke, man så har videre. Ja. Det kan man sige, det sidste, det forklarer meget i hvert fald, ikke? Ja. Men det er egentlig lidt skægt, det der, hvis den aldrig er blevet udgivet på altså home media. Ja. Altså, jeg tænker rettighedsmæssigt, fordi det var altså produceret til finsk fjernsyn, altså til Yle, som er Finlands DR, ikke? Så, altså, det burde, men hvis nogen havde villet, så havde man kunnet gøre det, og længere det heller ikke. Ja. Men det kan også være, at den ikke har været en stor nok succes, tænker jeg, i grund til, at man har betalt for, fordi de skulle betale yderligere rettighedspenge for så at lave den på VHS, og igen, hvis den skulle på DVD. Jo, altså man siger, det er jo også lige det, der faktisk har været klassikeren herhjemme med nogle af de gamle DR-serier, at de har været sindssygt dyre at genudsende, fordi skuespillere og andet godt folk, de skulle have et genudnyttelseshonorar. Ja. Altså, det eftersigende er det vitterligt derfor, at det er ikke bare gennem mange år sendte Matador hver halve time, ikke? Fordi det simpelthen
kostede formuer, altså at lade det rulle over skærmen. Ikke? Man Ja. går ikke ud fra, at det er spor anderledes i Finland. Nej, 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 det er jo også, men der, nu kommer det jo, nu, altså, det er jo stadig sådan en begivenhed, at nu er Matador til Ja, den. ja. Jeg kan huske sidste år, der lå den hele december. Der var det min plan at tage den som julekalender, men jeg endte med at være Ja, færdig ja. på den 11. december eller sådan noget. Nå jo, men den li ja, ja, men den li jo, og den ligger på hjemmesiden fra tid til anden, ikke? Og det er jo så, altså, man siger, modsat det, jeg finsk ringe sagde, det der absurde, at der er jo altså nærmest solgt flere DVD'er af Matador i Danmark, end der er husstand, ikke? Ja. Og alligevel, hver gang det bliver sådan genudsendt som Flow TV, så trækker det jo altså seertal, man ikke har set siden Monopolbruddet i 88, ikke? Altså, Ja, det er jo virkelig sådan en kulturel begivenhed, som vi bare ikke ser så meget mere i fjernsyn og sådan noget, fordi vi har streaming, og vi har alt det her, men man kan gøre lige, hvad man vil på nettet, men når Matador kommer, så sætter man sig ned og ser Matador. Ja. Jo, men også altså selvom man så måtte have sine DVD'er, ikke? Og hvad var den? Den var 28 timers tid, så det er ret præcis det samme som den oprindelige Twin Peaks, ikke? Så altså længere, det er jo ikke. Nej. Jeg mener, vi har jo også nogen for nu lige at nævne Trollens Navn, ikke? Der jo altså tilbringer hver første nytårsdag med ligesom at se Peter Jacksons Ringenes Herre i fuld længde på omkring 11 timer, ikke? Altså, men igen, det er jo ikke sådan en tv-begivenhed, som om det var altså Disneys juleshow, vel? Nej, Så nej. det er ligesom noget, man bestemmer selv, hvor og hvornår. Man kan ikke være sikker på, at der sidder x millioner derude og gør det samme. Ja. Nej, altså jeg vil sige, nu hvor du nævner, at du tilbringer nytårsdag, jeg tilbringer som regel faktisk den anden til, mellem den uge mellem anden og tredje weekend i december, der ser jeg altid Ringenes Herre, sådan hvert Ja. år. Og så skiftes det mellem, om jeg ser den forlængede version, eller om jeg skifter ser den almindelige, og så var den tilfældigvis kommet på Netflix her for nylig. Og det var så ikke Extended Edition, desværre. Så. Nu tænker jeg også, nu har vi ligesom lukket trolden ud af æsken. Så jeg, ja, synes, ikke? At jeg tænker, ja. Vi vil være altså videre og snakke om nogle lidt andre filmatiseringer, andre fortolkninger. Men vi lige holder lille smule igen på den damptrumle, der er Peter Jackson, og bare lige nævner ja. Nogle andre forsøg, der har været på at gøre den her bogserie retfærdighed. Vi har jo blandt andet de her tegnefilm fra Amerika, som er interessante fortolkninger. Jeg synes, at nogle af dem gør nogle ting hæderligt, og nogle af dem gør nogle ting mindre hæderligt. Med både Hobbiten, som er sådan lidt mere en børnefilm, og så har vi Ralph Bakshi, som er den første del af Ringenes Herre, men meget, den prøver at være meget dyster og mørk. Jeg kan faktisk ret godt lide ringånderne i den, blandt andet. De sådan, bevæger sig virkelig sådan creepy, ja. Som sådan nogle sådan, næsten, hvad hedder det, vandskabte væsner. Ja, og så igen, der er den der scene, eller den der blade efter The Return of the King, som ligesom er, som ikke har noget med Ralph Bakshi at gøre, men som ligesom lidt tager over, hvor han slap, ikke? Og som I sagde i begyndelsen, de er sådan lidt lavet jo, altså hvis nok nogle gange blevet hægtet sammen og lidt udgivet samlet, ikke? Som ja, om det var... Jeg har set, at man kan få dem på DVD sammen. Ja. Det er lidt interessant. Der er også, jeg ved også, der er en endnu tidligere udgave af Hobbiten, som er sådan, hvor de har prøvet at korte den ned til 8 minutter. Ja. Den er meget mærkelig, men den er også meget sådan eventyr. Så var der Bilbo Sækker, og så lige pludselig er der også en prinsesse med og sådan noget. Så det er sådan lidt... hvor de har prøvet at gøre den endnu mere, det er sådan sådan noget børne-eventyrs. Ja, der skal jo sære ting, ikke? Og der er jo selvfølgelig også kommet sådan nogle fanfiction-ting i nyere tid, hvor det er blevet meget nemmere at lave ting og sager. Ja, men det hører også med til historien, at det her amerikanske selskab, Middle Earth Enterprises, altså efter de her forsøg med tegnefilm omkring optog i slutningen af 70'erne, ikke? Jeg tror, det er Return of the King of 1980, altså der satte de simpelthen foden ned over for alle mulige folk, der kom og krassede på døren og overvejede at ville lave et eller andet Ringenes Herre-agtigt. Altså lidt sådan belært af erfaringen, ikke? Fordi de her ting, de var altså ikke ligesom, gået så godt på nogen måder. Altså Ralph Bakshis halve Ringenes Herre, den blev faktisk en meget stor biografsucces, ikke? Ja. Men altså omvendt, der blev folk nok så arige over, at den stoppede midtvejs, ikke at... ja, den stoppede ligesom helt sådan, stige.
Ja, at den ligesom sådan i mange år, altså det er jo sådan nærmest toxic, ikke? Fordi folk var så sure over den, at den aldrig kom længere, ikke? Der synes jeg aldrig rigtig var nogen, der havde tænkt, hvordan man skulle få lavet anden halvdel, vel? Nej, men den er også sådan reklameret eller sådan solgt som Lord of the Rings, ikke Ja, hele et pakken, ikke? ja. Jo, og man kan jo lidt have det mistænkt for, at det netop altså også det, som vi snakker om før, der kan lidt være sket med den finske serie, ligesom materialet er stukket af, ikke? Ja. Ja, Og man plus, startede og, med at tænke, at det kunne man godt, og så lige pludselig er det ja. blevet et eller andet. Jo, og så igen, prøv lige at slut 70'erne, ikke? Vi taler jo håndtegnet tegnefilm her, ikke? Altså helt bortset fra, hvordan det så ender med at se ud. Det er jo ekstremt mandskabskrævende, ikke? Altså, jo, altså, Walt Disney ligger i sin grav der, men også kun lige akkurat, ikke? Groft sagt, men altså, så det er jo stadigvæk det der, altså, tegnefilm i spillefilmslængde, var der ikke ret mange af på det tidspunkt, ikke? Altså, Nej, ikke engang absolut. japaneren var jo for alvor begyndt at rykke med deres fantastiske tegnefilm nu, vel? Altså, slut 70'erne, det er, altså, det er selvfølgelig ikke The Dark Ages for tegnefilm, men altså, det er væsentligt mere bøvlet at lave noget, ikke? Fordi man ikke bare kan klippe om, eller ligesom gå til computeren igen, vel? Altså også typisk, nu ved jeg i hvert fald, typiske tegnefilm stadigvæk er jo ikke længere end en time og 10 minutter. Altså det er jo sjældent, at du finder, altså hvis du ser spillefilm, så tænker jeg også umiddelbart, at du mener længere end en halvanden time. Ja. Altså selv hvis du tænker på, at Return of the King er lige præcis halvanden time lang, godt og vel, Ja. så er det altså også exceptionelt langt i forhold til generelle tegnefilm fra den tidsperiode. Ja. Jamen, det er så, man kan sige, de her forskellige folk, altså både Ralph Bakshi, altså dem, der lavede de to andre film, altså de har simpelthen altså slået et fuldstændig gigantisk for stort brød op i forhold til de ressourcer, man havde, ikke, til at lave Ringenes Herre, eller til at lave Tolkien, ja, måske i virkeligheden, altså fantasy, high fantasy, uanset om det er spillefilm eller som tegnefilm, ikke? Altså det er lidt som vi lave Titanic med robot, Ja, det er en god et godt metafor for det. og så måske også, altså tegnefilmstraditionen var stadig en lidt anden og lidt mere, jeg ved ikke, jeg sige barnlig, men lidt sådan eventyrlig, ikke? Altså Ralph Bakshi, der lavede den halve Ringenes Herre, han var jo blevet jo sådan skandaleberømt på netop at lave sådan altså pornografiske hippie-tegnefilm med hvor tricket jo var, at det var de her sjove dyr, der jo altså så havde eksplicit sex og røg ufattelige mængder af dope, ikke? Men altså det er så at sige stadig i den gamle tegnefilmstradition, altså mere eller mindre Disney-agtigt, ikke? Ja, så har man det der, der er lidt eksperimentering med de der, hvad hedder det, med ringånderne og nogle af orkerne, hvor Ja. det er noget, der er rent faktisk filmet, og så lagt nogle filtre henover, og Ja. Der er også, der bliver eksperimenteret med sådan nogle meget tidlige teknikker, men altså, det er også meget tidligt, ikke? ja, det er jo også Så altså, bare fortsæt. ja. Jamen det tænker altså noget jeg faktisk med en vis bæven, men også nysgerrighed ser frem til. Det er jo så faktisk den kommende Amazon-serie, altså som jo ligesom så at sige digter på, jeg vil sige hullerne i Ringenes Herre, altså den anden tidsalder og noget af det, som Tolkien jo aldrig selv for alvor har skrevet igennem, som andet end sådan årstal og spredte begivenheder i regi eller i tillæggene og sådan noget, ikke? Fordi her har man ligesom noget, der både fra starten af er konciperet som tv-serie i et eller andet stort omfang, har et budget, man må antage kan matche det, teknikken er så udviklet, som den er i dag, inklusive gigaslagscener, også i tv-serier, Game of Thrones og Vikings og sådan noget, og alt muligt andet. Og så er jo altså også ligesom, igen, skriver det fra bunden af, ikke? Så altså hvis det i øvrigt kan komme hen fra jord, kan få lettet fornuftigt fra jorden, altså uden at altså blive alt for moderne tv-serieagtig med, og ligesom sådan
overdreven sex og splat, ikke? Altså, så, altså det jeg egentlig prøver at sige, det er, hvis man så at sige kan lave en nyfortolkning af Tolkien af Middle-earths universet, men så at sige på den moderne tv-series præmisser og med dens budget og teknik og så videre, altså, så kan det godt gå hen og blive ret interessant. Ja, og ja. Jeg er faktisk også lige selv til at nævne den, fordi jeg er meget spændt på at se, det bliver jo, jeg tror, den dyrest producerede tv-serie nogensinde. Ja. Det er jo over Game of Thrones budget. Ja. Jeg håber virkelig, at de, på trods af, at de har så mange penge, også kan holde sig lidt tilbage fra, at ikke bare bruge dem på store kampe, og ja. Men også bruge dem på bare nogle fede kostymer og noget flot landskab, og noget musik, tror jeg næsten er, altså, vi har jo allerede Howard Shore for Peter Jacksons, hans musik, og sammenlignet. Ja, altså, det er også fordi, der er så meget, altså, der er så meget med stemninger, og både med figurer, og landskaber, og vejr, og så videre, altså, i forlæg, ikke? Så altså, netop det der med musikken er enormt vigtigt, ikke? Fordi det kan også let, hvad er der også, man ser eksempler på, altså, så at sige, både i de amerikanske tegnefilm, og i den finske tv-serie, altså den forkerte musik i sådan et specielt så komplekst high fantasy-univers som Tolkien's, det kan altså gå fuldstændig galt, ikke? Ja. Og fordi der skal ikke ret meget til for at punktere sådan et univers, ved. Nej, nej, jeg tænkte faktisk også, da vi så den finsk, at der er også, altså der er nogle gange sådan en saxofon og sådan noget blød jazz henover, og det er sådan lidt, det er lidt mærkeligt. Det berømte fantasy-instrument, ikke? Ja, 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 præcis. Og Gollum har sådan en titelmelodi, den var sådan, det var sådan lidt Jaws-agtigt næsten. Ja. Jeg tror faktisk, der er også en af der, hvor jeg trak nogle sammenligninger til det julekalender. Det var lidt den der saxofon, der ligesom, den gav mig den der stemning af, at man var ude i skoven i det mørke Jylland, og at der var nogle... Inland, Jylland, ja. Ja, nogle nisser, der spillede noget musik ned i en bunker, eller... Ja, det er præcis. Jeg tror, det var den der også ligesom, da vi snakker om Highlander, den der sex jazz. Ja, det var vores første afsnit, hvor der nogle gange bare kommer sådan sex jazz ind over seriøse scener. Yeah. Det er det samme, der sker her. Det var nogle sådan, det hiver mig helt ud af det, synes jeg i hvert fald. Men jeg tror også bare, det var tidsperiode. Men igen, altså det her, når man er i de her high fantasy universer, ikke? Altså så er det det der med, at illusionen skal så at sige, uanset hvilket ligesom, leje de lægges i, så skal illusionen bevares, ikke? Og det var også ligesom, tror jeg, med til at gøre så Game of Thrones, det her monster, den blev, ikke? Fordi det er jo selvfølgelig en meget anden og mere blodsprøjtende og liderligt og sådan politisk univers på alle mulige måder, men den opretholdt alligevel sådan den her også meget varieret grundton i det, og også med noget musik, der kunne løfte det, ikke? Så der er, altså det er ligesom også det der med at kunne få et samlet kunstværk ud af det, ikke? Hvor man både har teknikken til at gøre det, man vil gøre, men altså og så altså også kunne hvad skal man sige, altså man også have viljen til at opretholde en eller anden tone, og for guds skyld aldrig blive ironiske. Ja, og jeg synes også virkelig det der med, altså for mig så musikken må virkelig gerne være noget, man sådan, der kan stå på egen ben, man kan høre for sig. Ja. Jeg blev faktisk introduceret til Ringenes Herre gennem soundtracket, da jeg var en lille knæk for længe siden, hvor vi havde den på CD, og så havde jeg hørt den, da jeg var 5 år gammel eller sådan noget. Og så er jeg begyndt at stille spørgsmål til mine forældre om, hvad er det for noget musik, og hvad betyder det, og sådan noget. Ja, ja. Og der er det jo, altså der kan man sige, der er en lidt skæg ting, fordi ind imellem, hvis nu tager Howard Shores musik, altså til Peter Jacksons film, ikke? Ja. Som der jo også er så meget af, altså han har jo turneret med det, ikke? Og det er jo også nærmest en sådan magtkoncert, der kører rundt til alverdens symfoniorkester, ikke? Men altså, der er jo også citater ind imellem fra, altså nogle meget bestemte koder, altså i forbindelse med Rohan, der optræder jo altså pludselig sådan en hardangerfil, og så kan man nærmest ikke være andre steder end i Norge, vel? Og hvis man lytter meget, meget godt efter i, jeg tror det er Gondor, musikken, altså så er der også et klokkeklart Sibelius-citat og sådan noget, ikke? Man har forestillet sig ligesom Howard
sjovere at sidde hjemme i studiet og slå sig på lårene og grine over, om der var nogen, der ville opdage det her. Ikke? Men altså, det er jo ikke noget, der ødelægger illusionen på nogen måde. Altså, det ville netop gøre, hvis der sådan kom lommersaks ind over. Ikke? Ja. Og der kan man sige, altså, en anden ting, der også, ligesom også kan blive i hvert fald interessant at se, det er jo så det, når nu Det Kongelige Teater så laver Hobbiten som musical i Dyrehaven. Ja. Hvis altså, det bliver lavet til sommer, det skulle have været i sommer. Ikke? Fordi det er jo så igen det der, hvad er det for noget sang, der vil blive brudt ud i der. Ikke? Ja, den skal jeg faktisk også ind og se. Den er ret spændt på. Ja. Det glæder jeg mig til. Jeg har ikke læst meget op på det. Jeg har bare fået nogle billetter i julegave her. Ja. Ved du som noget om det? Eller... Ikke Nej. Ellers, men altså, det er jo igen, det er så at sige noget, det altså kommer, og det kommer igen fra det amerikanske produktionsselskab, og det er ligesom også nærmest en anden tekst, ikke? Altså, så altså, man kan godt sige, at alt kan ske, ikke? Men altså, ligesom vi snakkede om før med den finske tv-serie, altså, der er pænt i Finland, der er altså også pænt ude i Dyrehaven, ikke? Ja. Det er der jo, men ja, det handler om at gøre det til brug, jo. Fordi at, hvis vi tænker på, hvor pænt der er i Finland, og det smukke landskab, det bliver ikke taget op, altså, bliver ikke drevet med ind i historien. Nej, der er meget, jeg synes, der er meget green screen i forhold til, hvad de kunne have gjort med nogle vandreture ud i... Det er selvfølgelig rigtigt, men altså, det er jo sammen med omvendt at sige, hvis man først skal ud og have ting på location, så bliver det dyrt. Ikke? Ja, det gør det. Det er jo lidt trist, at det er, fordi Finland kunne ellers, jeg tror... der bliver filmet en rigtig flot udgave af Ringenes Herre der. Men det kunne altså... da være, ikke? Altså, jeg vil sige, vi snakkede lidt om juleritualer før, ikke? Og jeg vil sige, et fast ritual herhjemme, det er jo den der ret, ret vidunderlige lille finske julegyser, der hedder Rare Exports, og som jo altså, som handler om det her med julemanden, der i virkeligheden er fra Finland og sådan noget. Og den er jo filmet altså simpelthen så langt væk man nærmest kan komme, altså oppe ved hvis nok det højeste bjerg i Finland, det ligger på grænsen til Rusland og sådan noget. Det har ligesom kunne lade sig gøre at lave en vanvittig god lille film lige deroppe fra, og hvor også illusionsmageriet fungerer fuldstændig perfekt, ikke? Og det er sådan lad os kalde det en lille julegyser, hvis I ikke har set den. Den er enormt fin. Men jeg tænkte på i øvrigt en anden lidt sjov ting omkring sådan det finske Tolkiens spor. Ikke? Ja. Og det er jo så den her biografifilm om Tolkien, der kom forrige år. Ikke? Ja. Fordi den er faktisk instrueret af den finske instruktør, jeg skulle sige, Domo Kardokoski, som er, han er en meget stor navn i Finland, så det er hans første internationale film. Ikke? Og den her filmbiografi, som handler om Tolkiens unge år og hans venskaber i opvækst, venskaber i Oxford, Første Verdenskrig, og ligesom hele bogstaveligt talt vejen frem til at skrive ordet Hobbit. Ja. Det mærkelige ved den her film, den havde et budget, den har Nicholas Hoult i hovedrollen, den har andre ordentlige folk med, og altså, det gik jo ned som en sten, altså allerede ud i verden. Muligvis de Tolkiens arvinger ikke ville ligesom lagde afstand fra den, fordi et eller andet med, hvordan deres mor blev skildret. Jeg tror, at den kom til, den blev vist én gang i Danmark, uden nogen rigtig lagde mærke til det. Den skulle have haft ordentlig premiere, så tog man ikke alligevel. Det var en virkelig mærkelig historie. Ikke? Men altså, den er ude på DVD nu, og den er faktisk ret glimrende, fordi den giver ligesom et ret begavet bud på, ligesom, hvad det er, der skaber manden og værket. Og så selvfølgelig også på hele den her fortabte generation af unge englænder, der bliver kylet ud i en krig, som jo ikke aner, hvad er. De bliver massakreret alle til håbe, ikke? Og den der scene, der er, altså den er også i romanen, ikke? Men altså også i høj grad, i hvert fald i Peter Jacksons film, altså hvor hobbitterne vender hjem fra krigen, ikke? Og der ligesom ikke er nogen, der ligger... Ja, i alt det fine tøj og sådan dem i herrede, de lægger sgu ikke mærke til noget. Ikke? Og det var også i vidt omfang det, som jo veteranerne fra Første Verdenskrig oplevede, når de kom hjem uden arme og ben og sennepsgas i hele kroppen. Ikke? Altså, de lokale var nærmest ligeglade. Ikke? Ja. Så man kan sige, altså igen, jeg vil slå et meget stort slag for den her, altså virkelig glimrende Tolkien biopic, fordi den rammer altså noget.
omkring både hans generation, og så ligesom også om dens betydning og andre ting i hans livs betydning for, hvordan han når frem til at skrive den litteratur, han gør. Ja, jeg kunne ret godt tænke mig at se den. Jeg tror, efter din anbefaling her, at den vil jeg give en... Den ligger ikke... Altså, den er virkelig, som det hedder om ringen, ringens herre, Fallen Out of All Knowledge, den ligger ikke på nogen streamingkanaler. Nej. Jeg kunne altså, meget bekendt, i hvert fald ikke på sådan nogle af de... dem, hvor man, altså, hvor man så måske ikke skal... det sidder live filmen, ikke? Men altså, som sagt, den er ude på DVD Blu-ray, og altså... meget, meget seværdig. Ja, den ligger også med. God, og også altså, hvis man ikke har læst en bog eller set den eneste Tolkien filmatisering, så er den altså god at få forstand af. Ja, ja. Det kan være, jeg kan se, hvis den er noget værd, det skal være et fremtidigt afsnit. Hvad siger du, Aspen? Ja, den ligger på den danske tjeneste Viaplay, bare okay. Med standard abonnement. Ellers så kan man lege den på YouTube og Google Play til vores seere derude. Eller lytter, ved det. Ja, det kan være, vi skal kigge på den en gang. Det kunne være. Det kunne være et jubilæumsafsnit af en eller anden art. Ja. Der skal du altid være velkommen, Jacob, hvis du har... Jo, tak. Jo. Jeg tænker efterhånden, vi skal lige tage et sidste kig på den finske vores... Jeg tænker, vi skal være så her. Lige pointere en ting, som vi synes, den gør godt, og en ting, vi synes, den gør virkelig, virkelig dårligt. Jeg synes personligt, at faktisk den rammer... Jeg kan godt lide Frodo i den. Han har ikke så meget sårbarhed som Peter Jackson nødvendigvis, men han har alligevel noget uskyld, som ligesom forsvinder i løbet af den. Og jeg synes faktisk, skuespilleren, der portrætterer Frodo, han er ret hæderlig i den. Han er ikke for meget, han er ikke sådan... Men han har noget... Han har noget værdighed, synes jeg. Han har også mange af hans samtaler med Sam og med Gollum. Han får også nogle Gandalf-citater fra bøgerne, der bliver som omskrevet til ham. Jeg synes faktisk, det fungerer i den her. Til gengæld så synes jeg, at Moria er en kæmpe stor... Altså sådan, altså, og de kunne selvfølgelig ikke... Det har været svært at gøre på det budget, men jeg synes, det er en kæmpe skam at klippe det til 2 minutter, og så Gandalf falder ned i et hul. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er for noget. Vi sad og klikker ved en her. Ja. Vi kunne se, og også at de laver det samme trick med Gollum i slutningen. Det er det samme hul, ikke? Altså. jeg vil faktisk sige, selvom han ikke lignede, som han skulle, så synes jeg faktisk, at Gollum var en... Altså, han ramte plet på mange punkter, skuespilleren, og den opførsel, Gollum havde, synes jeg faktisk var meget lig, i hvert fald den Gollum, jeg kender fra Peter Jacksons og fra Hobbiten. Så jeg synes faktisk, at selvom han ikke lignede, og at han ikke, hvad kan man sige, han var underholdende på nogle andre måder, og jeg kunne faktisk godt lide Gollum i Hobbitit. Også fordi jeg blev ved med at kigge på ham og tænke på Danny DeVito og jeg kunne altså virkelig bare, jeg forestiller mig Danny DeVito som den mærkeligste Gollum. Og så synes jeg, at Boromir, selvom han var kort med, ikke en karakter, der ligesom blev gravet dybt i Hobbitit, så synes jeg eddermame, at han var mærkelig. Og jeg kunne ikke sætte min finger på... Ja, jeg kunne ikke, jeg kunne ikke lide ham. Så simpelt var det. Jeg har ikke nogen dybe årsager. Jeg synes simpelthen bare, det var den mærkeligste tilføjning, at han lige skulle... Slange tatovering. Måske også lige sådan prægne over. Ja, og spisepinde i håret, og risfarmerhatten på skulderen og sådan noget. Jeg synes simpelthen, der var for mange ting, der var off, som jeg ikke... som ligesom drejede mig ud af historien på det helt forkerte måde. Ja, altså jeg vil sige, med hensyn til det der med at skulle udpege sådan noget, jeg synes er godt ved den, ikke? Altså, der har jeg det jo lidt som, der var en stor dansk kritiker, der engang sagt i anden anledning, at man skal ikke lede efter det gode, man skal ligesom skrive om det, når man ikke kan undgå det. Ja. Så hvis jeg ligesom, hvis jeg ligesom skal prøve at tage den stærkt overvurderede ja-hat på, ikke? Og ligesom sige noget, altså, så vil jeg jo egentlig gerne så... Lidt slutte mig til Esben med at sige, at selvom Gollum
hvad skal man sige, at ydre er fuldstændig fejlkastet, så bliver der faktisk skabt noget, der ligner en skuespilfigur i det, og faktisk også som noget, en af de, for mig at se, meget, meget få i hele serien. Kommer han, altså på trods af, at han ser ud, som han gør, kommer han faktisk på en eller anden måde ind i at få ageret, så det har noget med forlæggets sjæl at gøre. Ikke? Altså hvis jeg skal sige, hvad jeg synes, der er sådan store svaghed ved det, altså jeg kunne sige meget, men så er det først og fremmest kombinationen af tilsyneladende manglende budget, og så helt manglende sans for at nuancere mellem historie, mellem store personer, landskaber, stemninger, tempo og så videre. Altså det vi jokede lidt over før med, de tilsyneladende har kun haft råd til et hul, eller folk falde ned i. Ja. Ja, det, jeg tror også, at det vi kan konkludere er, at selvom det er en interessant tolkning, så er det jo ikke en, der kommer til at nødvendigvis behøver at blive set igen. Ja, altså det er ikke ligesom en for, det er ikke en for evigheden, det jeg ved. Altså. Nej, den det var, jeg synes, det var et ambitiøst forsøg, men det er trods alt finsk billigt tv fra 90'erne. Ja. Ja. Og jeg tænker, at det er ved at være inde på det her afsnit. Ja. Er der nogen, har I nogen afsluttende bemærkninger eller noget i? Jamen, jeg vil bare sige med det, altså man kan godt, uden at sammenligne, skal skamprydes. Altså lidt som de her sådan posthumt udgivende Tolkien-manuskripter, der er kommet en del af, ikke? Og som jo er også meget sådan, man kan sige, nørd-kuriosa på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og man kan læse det med interesse og også et vist udbytte, hvis man ligesom altså har en meget stor nørd-hat. Man kan sige, lidt på samme måde med de her tidlige forsøg på at filmatisere Tolkien, for så vidt både de amerikanske tegnefilm fra 70'erne og altså nu den finske Hobbitit her. Altså, det er noget, man kan godt ligesom kigge på det som en eller anden form for tilløb. Ikke? Altså bare at sige, jamen altså sådan gjorde nogen, før man ligesom sådan for alvor kom i gang og måske altså både fik budgetter og teknik og i en eller anden grad også, der kom folk, og så er vi tilbage ved det, altså ved Peter Jackson og hans crew, altså som jo virkelig også havde sans, og det mere det er det helt centrale ved hans Ringenes Herre, som har sans for sjælen i forlægget, og for hvordan man realiserer det på film. Ja. Ja. Fordi uden det, der kan det i alt væsen være det samme. Ja. Ja. Og så har jeg en sidste bemærkning, at det her afsnit af Filmkultisterne har været Filmkultisterne Extended Edition, ligesom Tolkien skal forstås i den forlængede udgave. Helst. Ja. Ja. Det var det. Så tror jeg, vi vil takke dig, Jacob, for at være ja, med tak. I aften. Det har været en fornøjelse. Ja, og det var virkelig fedt at have dig med som gæst. Ja, godt tak. Ja, og så tror jeg, hvad var det, vi skulle snakke om næste gang, Esben? Du havde, var det en... Vi kommer muligvis til at have en ekstra gæst med os næste gang, fordi ja. At jeg har en samlever, som er meget stor fan af Christopher Nolan, ligesom jeg selv er. Så næste afsnit bliver med fokus på et lidt kontroversielt værk i Christopher Nolans filmografi, Memento, som også er cementeret som en kult klassiker af mange Nolan-entusiaster, men hvor der også er nogen, der mener, at det var noget, han skulle lære af. Ja. Så det kommer vi til at snakke om næste gang. Ikke set. Men vi håber i hvert fald, I lytter med, og vi håber, I har nyt afsnit, og så siger vi tak for denne gang.